Når en dommer udnævnes, gælder udnævnelsen, til dommeren går på pension eller selv ønsker at gå af. En dommer kan ikke afsættes på anden måde end ved dom, afsagt af den særlige klageret. Dette er med til at sikre, at Folketinget eller regeringen ikke kan diktere eller påvirke en dommers afgørelse.